I den her video vil jeg vise, hvordan du kan bruge quizzer i Edcom faglabbet. Lad os se på et eksempel på en quiz. Denne quiz er i materialet om retvinklede trekanter på matematik C-niveau, og jeg kan se, at quizzen består af to spørgsmål, 1 og 2, og der står noget om træning og noget om at tage quizzen. Man kan nemlig bruge quizzen her i træningsmode, eller man kan tage den. Når man træner, så får man en masse respons umiddelbart. Lad os prøve en gang at se. Vi kan jo besvare det her spørgsmål. Det er noget med en retvinklet trekant, og vi skal finde længden af den ene katete. Hvis jeg nu skriver 11,38. Jeg skal lige lægge mærke til her, at der står, at man skal skrive facit med to decimaler. Så skal man også huske at bruge decimal punktum og ikke komma. Faktisk er det også muligt at skrive en beregning ind i det her eksempel, men nu skriver jeg sådan her og trykker tjek svar. Så får jeg noget respons her. Svaret var korrekt. Og så får jeg en ret grundig feedback, hvor man får lidt forklaring til, hvordan det kan regnes ud. Og så kan jeg få vist det næste spørgsmål. I det her spørgsmål, der skal jeg finde længden på hypotenusen ud fra en vinkel og den hosliggende katete. Og nu kan jeg jo vise, hvordan man kan skrive regnestykket. Der har jeg brug for editoren. Jeg har brug for en brøk. Det var lige lidt for meget. Og så skal jeg skrive 6 for oven, og for neden i brøken skal der stå cosinus til 33 grader, og jeg skal lige huske gradtegnet. Det finder jeg der. Sådan. Og så accept. Sådan der. Og så kan jeg tjekke svaret. Og jeg får igen at vide, at svaret er korrekt. Og jeg får også noget feedback, hvis jeg havde brug for det. Og det kan jeg fortsætte med at få nye spørgsmål. Starter den forfra med spørgsmål 1, men det er ikke det samme spørgsmål 1, som vi besvarede lige før, fordi det er en anden trekant. Så derfor så ligger der i virkeligheden gemt en masse træningsopgaver i den her quiz, så man kan fortsætte med at træne, til man synes, at nu har man styr på den her type opgaver. Hvis man så skal aflevere en quiz, det kan være, fordi man skal gøre det som en del af sin opgaveaflevering, på Flexen for eksempel, ja, så kan man så derefter tage quizzen. Som flexkursist skal man være opmærksom på, at man er i det rigtige hold, når man tager quizzen, for man skal være i sit flexhold og ikke i faglaboratoriet. Quizafleveringerne bliver nemlig registreret i flexrummet, altså Edcom flexrummet. Men lad os sige, at jeg nu vil tage quizzen. Så læg mærke til, at nu fik jeg ikke respons. Jeg fik ikke at vide, om jeg havde svaret rigtigt eller forkert. Jeg fik ikke noget feedback. Aflever quizzen, for det er det sidste spørgsmål. Og nu, hvor jeg har afleveret quizzen, så kan jeg så se, at jeg får min respons. Og jeg kan se på farvekoden her, at begge mine svar var forkerte. Jeg kan se, hvad det er for en opgave, jeg har fået, og hvad jeg har svaret, hvad det rigtige svar er, og feedbacken. Og hvis jeg ser, den anden opgave, så klikker jeg her, og så kan jeg på tilsvarende måde se den. Når jeg har taget quizzen, så kan jeg ikke træne den mere, den samme quiz, men jeg kan godt gentage den. Så hvis du, når du har taget quizzen, ikke er tilfreds med dit resultat, måske ikke har bestået quizzen, det har jeg i hvert fald ikke her, så kan du gentage den og prøve at gøre det bedre. Til sidst vil jeg vise, hvordan man kan finde quizzerne på en anden måde. Hvis jeg går tilbage til forsiden af faglabbet her, så kan jeg gå ind i den menu, der hedder quizzer. Og så kommer der en oversigt frem over alle quizzerne i de enkelte forløb. Og jeg kan se for eksempel, at jeg har taget en quiz her i det forløb, der hedder ligninger, som jeg har bestået og har 80% rigtig i. Og jeg har også nogle quizzer her i geometri. En, jeg har 100% rigtig, og en, jeg har 50% rigtig. Og dem har jeg bestået begge to. Men den, jeg lige tog her,
med de retvinklede trekanter, den har jeg 0% rigtig i, så den er ikke bestået. Det kan jeg se på krydset her. Så generelt skal man sørge for at bestå quizzerne, for at bevise, at man har forstået det faglige stof. Så kan jeg ved at klikke her, gå direkte ind i quizzen og prøve igen.